Rolf, den her, den er til dig. Nu har vi gået og tænkt i temmelig mange år, at der er noget, vi synes er vigtigt, du forstår. Vi ved jo, at du selv synes, at du er god, men det er løgn, Rolf. Det er din egen lov at tro. Vi er trætte af dit brok om det forkerte andre gør. Du råber op af nettoglas, og vi har ikke gjort før. Du himler op om maling eller munken eller klud, og hvad er navn med mandarin, en kryds med os til stop for skud. Oh! Vi er sgu trætte af dig, Rolf. Vi er trætte af det gejl. Prøv en enkelt gang at give dig en spejl. Tag du selv, Rolf. Du er selv den største nar. De fejl, du siger os andre, er de fejl, du har. Du råber ofte stringer, men du glemmer helt dig selv. Kan du huske stagen? Du har ikke glemt den, vel? Det var sidst i november. Tænk i Skagens Ring. Du kaldte den en rosens dag, men den var fucking sen. Du har indrømmet, at du så den pisse dårligt, men at du holder fast på oksen er sgu forståeligt. For det vejede ikke længe før, at den blev set igen i den samme chakraflok, som fulgte sad med den. Nu var det ikke en rosenstær, den var leucistisk, og din bestemmelse var alt for optimistisk. Men på dopbasen står den som rosenstær endnu. Tror du ikke, den skal slettes, Rolf? Jo, det skulle den sgu. Hvis du bare ville prøve at fejre for egen dør, men fatter ikke en vinter, du er både dum og skør. Men vent du lidt, der er mere vi vil sige. Vi har jo også bemærket, at du ser dig som en pige. Du klynker, og du tyder, at ja, nogen andre kan. Du får fandme hen med koning til at minde om en mand. Du synes jo næsten altid, der er noget galt med det dig selv, Rolf. Dit liv er unormalt. Du spiser fra container, drikker flod af tomater, finder tøj på stranden. Du burde gå til psykiater. Jeg ved jo godt, du tyder, men jeg siger det lige igen. Du kan stole på mig, Rolf. Jeg er din bedste ven. Du er mærkelig, Rolf. Komplet smækker gal. Ved siden af dig, så virker Henrik Knudsen skuden af banen. Du prætter ofte af, du kan finde en sjældne fugle, men i virkeligheden har du temmelig meget at skjule. Du finder ikke rigtig noget. Gør du vel, Rolf? Hvad fandt du egentlig i 2012? I Danmarks allerbedste sted, men de sidste år har du ikke helt følge med. Du siger, du fandt den vel, det gjorde jeg, mit sand. Det er en race, Rolf, og det var Rune, der fandt. Se i stedet på os. Ja, vi kan producere, vi beklager meget, Rolf, men du kan jo ikke mere, om det er sol, det er blæst, det er sne eller regn. Bliver der altid fundet sjældne fugle af Sebastian Klein. Jeg var i Skagen en dag, så fandt jeg den her ørn. Du bor der hele året, Rolf. Du kan ikke engang få børn. Nu er det min tur, Rolf, og har du bedt dig? Jeg ved, du er bange, så svaret det er nej. Jeg har job, skriver blog, jeg har kone og børn, og så er det ikke særlig længe siden, jeg fandt en høreørn. Se på dig og mig, og prøv en gang at tænke, du ligesom høje hold med Søren Brink. Du galer op og skriger, og til din hud bliver fucking blå. Og den eneste, der lytter, er den ikke i ABK. Så tynd, så bliver du aldrig mere end nummer to. Mumslån og ansigtsskridt, han ikke er særlig god. Nu får du et par sandheder, så husk at sige tak og et stol nu på mig. Jeg er for fanden Rasmus Drak.
Rolf. Og nu siger jeg det lidt råt. Dit hår, du har tilbage, det er sgu blevet endelig gråt. Din mave, den er tyk. Din hjerne virker ikke. Du lugter pisse dårligt, og du har en lille pik. Men ikke på folk og os, du vil slå med de små. Du skændes med de forkerte, og du gør det uden at blinke. Du får sgu tro som alle til at virke helt flinke. Nu må du fandme stoppe med at chikanere. De kongerige dumhed, det er ikke på tide, du abdicerer. Hvad fat det, Rolf? For din egen skyld, for hvis verden var en røv, var du dens betalte by. Det er bagordene, Rolf. Fra os til dig. Vi ved, at du kan forbedre dig. Lad være at være kvej. Nu har du fået at vide, hvad der er i vejen af DJ Strak og MC Klein. Badu, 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 badu.